Video documentation. Day 2. Ja, så dag 2 det her. Vi er meget tæt på finish. Vi skal snart third try. Kan du komme igennem? Ja, det... Nej! Nej, du har... Nej, Marcus, det er rigtigt nok, det er rigtigt nok. Jamen hallo, det bliver bedre, fordi... Okay, we're putting some dansk vand, you know, Danish water, into the little bottle, and we are going to fire it off. Og så, er du klar? Så putter vi lidt gær i for at skabe noget ekstra tryk. Det var lige bedst. Markus, udtalt om projektet? Ja, nu har vi været i gang i... Nu har vi været i gang i cirka 49 timer nu, og jeg er ved at være rimelig træt. Så... Men Flemming, du skal nok blive glad for den. Okay, her kommer de med projektet. Og udover danskvanden, så er der også blevet puttet gær i den lille flaske. Wow! Vi arbejder i 49 timer i træk, og vi er ved at være godt trætte, men vi tror snart, vi har fundet kuren på galskab. Kræfter mig noget lort at være med i 28 uger senere. Vi har snart arbejdet i 49 timer i træk. Vi er ved at være meget trætte, men vi har snart fundet kuren på galskab og kræft. Og kuren er simpelthen en flaske med vand. Så. Skal jeg putte gæren i nu? Ja. Og ryste den der. Okay, det er nu anden dag på projektet. Som så småt er ved at nærme sig frokostpausen. Og hvor fanden er den her hjerne i? Okay. Havde du ikke rundt om halsen på et tidspunkt? Jamen det gør ikke noget. Vi mangler det mest vigtige. Det vi har tænkt os at gøre, det... Okay. Det vi har tænkt os at gøre, det er fordi der er sådan en lille jernpind, der holder den nede. Og så vil håbet, så ved hjælp af den snor, han holder i hånden, fjerne jernpinden. Nu har vi så arbejdet i 52 timer, og vi er stadig trætte. Men vi er omsider ved at være tæt på færdige. Vi skal i gang med fjerde try. Jeg har fundet pumpen. vi er i gang med fjerde try. Og vi regner med, at det går godt dengang. Jeg tror, det går lidt. Markus, har du en kommentar? Og prøv at Og det I ser her, det er vores verdens grimmeste affyringsrampe. Nogensinde. Prøv at se, vi har at gøre med rigtig mange skår her. Ja, det er meget at se. Prøv lige at holde den op. Hold den op. Hold da op. Prøv at se. Markus, har du noget at sige? Prøv lige igen. Tom, just because we stole your fucking thing. Okay. Nej, det har jeg ikke. Vi har faktisk en... Vi skal også prøve at fyre den her af. Mere om lidt. Yay! Sig noget. Well. Så har Markus ikke gået med den idiot. Men jeg har gjort spidsen lidt mere ærgerligt, end jeg skal klemme den lidt i... Nå, ser I frem til... Tog du den sidste flaske med? Fuck. Endnu en gang et nærbillede af vores projekt og pumpen. Med de dejlige lyde. Her, masser af skruer. Og Lasse. Masser af skruer. Ja, og telt. Og den substans der er inde i her, der lige umiddelbart ligner... Det er fabrikshemmelighed. Der ligner... Sig det! Fortyndet vand. Det er ikke... Giv mig det! Okay, jeg må ikke sige det for de andre, så... Okay, jeg vil heller ikke være den, der står og pumper. Hvorfor ikke? For jeg gider ikke at være våd med det her. Markus, han kommer til sidst. Han pumper. Markus pumper. Tak min flaske. Ja. Jeg kunne få pand for den. Nej, men. nej, ja, men. Markus, du pumper. Markus, du pumpeduden. Jeg lavede lige en hurtig en. Prøv lige at holde den op for kameraet. Vi elsker det. Så vi prøver med en lille flaske. Okay, det er Nestea og squashflaske. Markus, jeg gør det, der du pumper. Du gør det bare kaffe. Jeg optager. Jeg videodokumenterer. It's very exciting. Okay, vi har nogle komplikationer med pumpen. De prøver at fikse det, mens jeg laver ingenting. Hvad er det for noget? Så for helvede.
i stedet for det der tøsekom. Du skal også komme luft derinde. Øjeblikket vi alle sammen har ventet på. For helvede, Det er noget bare at flyve uden. Det var ligesom det. Okay, så er det den store flaske. Vi håber det går lidt bedre den her gang. Er du klar? Bare hiv for satan. Hiv som aldrig. Vand den. Hug for satan. Hug for satan. Siger du ikke? Ja, så hiver du nu. Nej, hvad er det? Jeg tror ikke, der kommer noget luft ind. Okay, forsøg nummer 3 med forsøg nummer 2. Så kører vi. Er I klar? Al den tid vi lige brugte. Så. Det var bare facial. Ja, så jeg pumper mig. Jeg er på fornemmelse, der kommer noget luft ind i. Prøv at hiv. Vi er så småt ved at være færdige med 52 timers arbejde, uden noget egentlig resultat, udover en mælkehvid substans. Markus, jeg pumper. Kæft noget lort, mand. Nej, men det Okay, jeg tror vi prøver igen. Og det bliver presset for langt. Ja, vi prøver igen. Kom lige. Jeg havde den her. Kom lige. Sådan der. Kom nu. Nu er den god.